Hvorfor cykler du om vinteren? Hvorfor jeg cykler om vinteren? Ja. Min mor hele sagde, jeg skulle. Vi har ikke nogen bil, så vi cykler altid. Snestorm, regn og slud. Ja, det er en god måde at vågne på. Det er billigt, det er god motion, og ja, det er sgu det nemmeste. Super cykelstier. Hvad er det bedste ved at cykle om vinteren, synes du? At man møder en hel masse nye mennesker. Billigst og højest i forhold til alternativet at tage bussen. Det er, at cykelstierne er rene. Ja, man kan drifte i sneen. Man er ekstra frisk, når man kommer frem. Det er måske rent faktisk for lidt luft, kan man godt sige. I stedet for en bil, så skulle man bruge sin knap for at kunne åbne vinduet. Ja, jeg kan slet ikke undvære det. En god oplevelse på de der rigtig kolde vintermorgener, hvor alting bare er helt stille. Der er det altså lækkert at være ude på sin cykel, i stedet for at sidde i sin bil. Der får man ikke samme oplevelse ud af det.